julemanden. Skynd dig hen over døren for ham. Han kan jo ikke træde hen ad vinduet. Carl-Emil, ud om døren. Du skal åbne døren for Ud om døren. Kom. Ja, vi skal lige se, hvad han har med. Det var julemanden. Goddag, min bitte ven. Kom det ikke med. Hvad hedder du? Carl-Emil. Carl-Emil. Jeg er 4 år, og jeg er sød. 4 år og sød, og så hedder du Kurt. Hedder du ikke Kurt? Bare Carl-Emil. Nå, bare Carl-Emil, ja, så skal vi lige kigge på det, ja. Da. Det var da noget. Nå. Goddag, min lille ven. Kunne du ikke spise sådan et lille stykke der? Værsgo. Det var godt. Spørg julemanden, om han kommer ind. Nå, der er mange mennesker i huset i dag. Goddag. Goddag, julemand. Ja, goddag. Nej, de er også gode. Ja, Goddag. goddag. Har du også været sød? Ja. Ja, så må vi se, om der er nogle pakker. Nej. Vil du også? Har du set mit rensdyr? Nej. Det er løbet væk. Nå. Det hedder Rudolf. Nå. Skal vi synge om Rudolf? Det var godt. Kender du den om Rudolf? Rudolf med den røde tud. Han var et gammelt rensdyr, som så helt forfærdelig ud. Alle de andre rensdyr lå, så Rudolf han blev flov over sin røde næse. Det var ikke spor af sjov, men en årlig julenat, julemanden skreg. Ja, Rudolf kommer lys for mig, for jeg kan ikke finde vej. Så kan du tro, at Rudolfs næse lyste som et fyr. Skål for de røde næser. Dejlig juleeventyr. Var det god? Nu skal jeg lige se her. Nu siger de noget i mine øresnegl. Nå, for så skal vi være med her. Carl-Emil. Nå. De siger, at der skulle være en pakke. Det tror jeg. For du har været sød. Ja. Så får du den der. Værsgo. Se, mor. Ja, vent lige lidt, du. Ja, de siger noget igen. Sutter. Vi har ingen sutter. Nå. Men jeg har en nummergang nede ved sækken. Har du nogen, jeg må få ned i sækken? Ja. Har du? Nå. For så kan det da... Her, Carl-Emil. Så kommer... Ho! Den bliver lige tryllet om. Til en anden pakke. Hold da op, mand. Det var godt nok heldigt. Så har jeg ikke mere. Julemanden kan trylle. Kan du så have en rigtig glædelig jul? Det var godt. Det var dejligt at se dig igen i år. Ja. Kan I alle sammen have en god juleaften? God jul. God jul. Ja, julemand. Går nok røden sulten, når du kommer hjem. Tusind tak. Tusind tak. Ja. Ja, man trænger jo til lidt efter sådan en dag. Ja, du skal holde form. Ja, det er det, jeg skal. Kan I have det godt? Ja. Farvel, min ven. Vi ses. Farvel, Og tak for julemand. sulten. Du er bare sej. Hej. Og tak for pakken. Nej, det var pænt af dig. Det var godt. Kan du have det godt, ven? Vi ses. Hej med jer. Farvel og god jul. Hej, julemand. Julemand. Ja, tak.